Vi er her, og vi skal derned. Så er vi afsted. Hov. Filmer du? Ja. Fortsæt ud i vandet med en tung sten. Ja, det der sker, det er, at vi har lige slået camp op, og nu er osten, som man siger, 5-0, polisen, den er kommet, og vi skal videre. Og hvad er klokken? Den er kraftet med 4 minutter ind i. Lidt i 9, så det bliver en lang nat, og der er ikke flere senge op på et eller andet. Så. Herberg. Ja, jo. Det er jo tider. Så der var ikke noget i nærheden. Time War Bandit. Hvad skal en hund? Det er en hønt. Hønt med ryster. Det er, at klokken er 11 stykker om aftenen, og Det ser ud til, at vi har fundet et sted, vi kan slå telt op. vi har fået et hint fra et herberg, vi ikke kunne sove, om at vi skulle nå 8 km afsted. Så det er jo... Kraftet med huller. Woo! Hvad så? Hvor helvede er vi henne? Vi er ved Albrecht. Ja, men... Så skal vi Vores gode ruteplan. til højre om 68 meter. Nej, det er tungt. Okay. Det der sker lige nu, det er, at der går en helt vild, virkelig nøjeren mand og viser os rundt. Han går deroppe i den blå trøje, jeg ved ikke. Men han har i hvert fald vist os et meget sketchy sted hen. Og vi troede altså, at vi skulle dø. Sådan igennem et sted, hvor man ikke må være, og en lukket båd, og jeg ved ikke, hvad fanden begynder han at snakke om. Nå, her var Berlinmuren engang. Men udover det er han meget flink. Så vi prøver stadig at finde et sted at sove. Og han er pisse fuld. Strejfen. Ja. Alright. Hvor var de hen? Ja, hvor vil vi hen? Kan I machen nu? Vi har Wollen schlafen. Ja, hvor? vi har dem telt. Da war der schon mal mir richtig. Ich bin Zeltplatz. Camping. Ja. Yes. Da bin ich da unten. Ist offnet? Ja. Nee. Vi har vendt su. Nå. Ja, du kan prøve at lyse lidt rundt. Prøv at lyse rundt, mand. Vi har fået lov til at sove her. Hej. Godmorgen. Så er vi stået op. Det er anden dag nu. Og ej, okay, jeg tør ikke. Jeg har kun underdrejen på, og der er lortekoldt. Men de andre er... Ja.
Hvor er det, vi har sovet henne, Asken? En fucking trailerpark. Og så en eller anden... Og spillet Blackjack. Stodder Lars Allan, tror jeg. Som lå og sov i hans Pisse stiv. pavillon. Vi har sovet her. Flot. Og Stas har sovet her. Det kunne være, det der er en båd. Står der. Lige så gråden. Ja, der er sommersov. Morning. Good morning. En schön Tier. Okay. Ja. Jeg tror, Asger røg bordet. Så er der bare det her. Der er bare det her. Og der er sol, og der er lækre produkter. Det er gode tider i Tyskland. Filmer du nu? Ja. Så kan du vise, at jeg prøver om en lille fin skade. Ja! Sådan. Og på knæet. Det er årets første, eller Det er turens første skade, og det måtte jo komme, når der er misser. Lad os pushe over! Det er lort at køre på. Mark har lige kørt en lort over. Jeg har fucking lige kørt lort over. Ja. Lort. Lort, ja. Hvad siger I til underlaget, boys? Det er fucking lort. Alt går galt lige nu. Så det er fedt, mand. Fuck, jeg spasser lige. Kommer jo til katastrofen. Hvad? Rip. So basically, så var der kommet. Så var der kommet rust i løbet af natten på skruerne. Og så kunne man gøre sådan noget med sølvpapir. Spyt. Og så går det bare væk igen. Og så er det bare smart. It's work. Yes. Yeah, it's work. Thank you, Dr. Mr. Clean Shaver. Clean saver. Ja, stadig. Er du glad, Jonathan? Ja. For nu.
Thanks, sir. Den går nok langt, den her. 70 grader varmt. Mindst. Ej.